jeg har nogle billeder, hvor jeg, sådan, jeg skal tage et billede med min veninde eller andet. Og så står hun der i baggrunden og gør sådan her. Sådan. Hendes egen rejse, tror jeg faktisk har gjort, at hun godt kunne tænke sig at hjælpe andre folk med at kunne komme på samme rejse. Ja, men jeg tænker, det er jo en stor beslutning at tage et barn med til udlandet, især når man er eneforsørger, ikke? Og hun gik på med krum hals og trollede internettet igennem for at få noget hjælp, og da hun ikke kunne finde noget hjælp, så valgte hun faktisk at oprette sin egen blog. Altså, fordi jeg kunne ikke engelsk eller tysk, altså jeg kunne ikke noget. Og der er Judith meget praktisk anlagt og sådan en kaster imod i noget, og hvis ikke det virker, så prøver bare noget andet. Det var sådan en god oplevelse, følte jeg. Min mor, hun inspirerer mig til sådan at være sødere mod andre og sådan lidt mere tålmodig, fordi jeg er ikke så tålmodig. Men sige, Judith har altid sådan en meget vindende væsen, når man sådan taler med hende. Hun er super god veninde. Hun er den bedste mor for mig, føler jeg.